Øhm, det er for stort til, at jeg kan nøjes med de her tweets. Med ham, Sten Schamborg-Møller, ikke? Det er her, hende, Christines, hende, det er danser og alt muligt, ikke også? Og har været med til Vild med Dans, eller styret det og sådan noget. Og hendes eksmand, han er frimur, ikke? Han har jo alle de her tegn foran øjet og sådan noget, ikke? Også ham med LOC hedder han. Og så har vi så, og ham har jeg haft op før, og det var, og jeg tænkte, hvorfor kender jeg ham? Nu kommer han jo frem og siger, at vi må ikke offentliggøre det her billede af den sigtede som den pædofile, ikke, som de har brugt et helt døgn på at få afklaret, ikke også? Altså, jeg synes, den er meget, meget mystisk, den sag. Det må jeg nok sige, ikke også? Altså, vi har her i Thy en masse forbrydere og pædofiler og sådan noget, ikke også, som jo bliver beskyttet af politiet her, ikke også? Og det har vi jo rimelig mange beviser for. Og, hvad hedder det nu? Og jeg kan læse, at han slagter jo dig, Paludan. Ikke? Altså, at du er jo kriminel, og du er pædofil og alt muligt, ikke? Og så slagter han også, hende Henriette, tror jeg, hun hedder, næstformanden for Nye Borgerlige, da Lars Boje han kom ind. Og der var hun jo lige pludselig kriminel, fordi hun kalder det en Brostrøm for korrupt, som han jo 100% er, ikke? Og han er fra det der juridisk fakultet og sådan noget, ikke også? Der står næsten ingenting omkring ham. Jeg fornemmer lidt, at han har noget med Rusland at gøre. Og han har også noget med Findsens sag at gøre, hvor han prøver på at få ham straffet, ikke? Han er med i alt det her vaccinehaløjse. Det er han. Han er med til at sørge for, at politiet bliver fredet til at kunne udføre de her kriminelle handlinger for den her korrupte frimurbutik, ikke også? Det her islam, ikke også? Det her New World Order et eller andet sted. Jeg ved bare ikke, om han ved, hvad han og jeg tror ikke, han er stor nok til at være oppe i toppen. Han er jo også bare en, der bliver misbrugt, ikke også? Men han er jo en, der sørger for, at medierne, de holder deres kæft, ikke også? Med det her opfundne jura. Og der skal vi jo have Glosser Anders ind, ikke også? Og fortælle, at han har ingen rettigheder til at true os med kæmpe straf, ikke også? Da jeg læste det på overskriften, ikke også? At vi fik en kæmpe straf, ikke også? Hvis vi offentliggjorde det her billede af den sigtede her, ikke også? I den her Filippa-sag, så blev vi straffet rigtig, rigtig hårdt, ikke? Og det første, jeg tænkte, wow, men vi kommer i fængsel, men hvad fanden sker det der, ikke også? Og da jeg så det her billede, men så tænkte jeg har jo fandme 4.000, jeg ved ikke, hvor mange billeder på min mobil nu efterhånden igen, ikke også? Og scroller helt ned der, ikke? Og der er han. Og der ham fik jeg frem, da han slagte Paludan, ikke? Fordi det kan jeg jo sådan se med de her screenshots, jeg har taget. Og så er det her advokatfirma også, som også PwC, som som er Novo Nordiskes Life et eller andet, nu kan jeg ikke huske det, et nyt projekt, de også kører rundt med her. Novo Nordisk Life Fond, altså noget. Og det har også noget med noget vacciner og sådan noget at gøre. Inden for Novo Nordisk. De er revisoradvokater, Djøf, og de er kæmpe store, ikke også? Ham og konen ejer, har taget til 300 et eller andet millioner. Det er helt vanvittigt. Og jeg har ikke studeret så meget i det, men han giver mig virkelig kuldegys, ham fra det advokatfirma der. Og han er jo også indblandet i World Economic Forum, og det er Novo Nordisk jo også, så de har jo rigtig mange hat på, ikke også, kan man sige, ikke også, og infiltreret i hinanden. Og så kunne jeg også lige læse, og det sætter jeg lige på Twitter også, noget med Findsen også. Og så alle de her
at han mener ikke, at langtidsfanger, de skal have, at de har krav på ytringsfrihed. Og der tænker jeg, at de langtidsfanger, er det dissidenter, er det dem, der har afsløret ham for eksempel, og alt den her Frimur korrupte butik, ikke også, de kan jo sagtens, der sidder jo Frimur Toppen i Holstebro, ikke, og han dømmer jo mig, ikke, og vil dømme mig, altså dødstemmer med det her rottegift, for et maleri, man. Ikke? At det her sataniske islam, som Novo Nordisk ansætter til Herning sygehus. Og jeg har fået at vide, at Herning Hospital sygehus, skatbetalt sygehus, er Novo Nordisk ejet, og noget af det mest blodigt korrupt. Der har vi jo også præster i Herning, ikke? Og som vil svine os, der afslører den her korrupte pædofil frimurbutik, hans alle medlemmer af. Ikke? Og jeg konfronterede den præst derude, ikke også, da jeg var i fangenskab igen, ikke også, lige før jeg blev smidt ud af mit hjem i Struer, hvor de kom igennem min væg og sådan noget, ikke også, og begyndte at snakke om de her frimurer, ikke, og der kunne jeg bare, ikke også, der kunne han bare, der sank han jo en ordentlig gang, ikke også, og nøj, hvor er det altså perverst, ikke også, det er så blodigt, ikke også, altså, og jeg kunne snakke det kan jeg så ikke, fordi nu jeg bliver nødt til at lægge den op på YouTube, fordi det er kun maks 2 minutter, vi kan sende på Twitter, ikke også? Så, men det hele, det hænger jo sammen. Det er sådan en rigtig blodig rød tråd, ikke? Med det her, og alle de her frimurelejer og sådan noget også, ikke også? Og alle de her konkurser, og alle de her faktureringsfabrikker, og ikke også, og Kina det ene over og sådan noget, ikke også, men det er jo bund og grund vores politikere, men så alligevel ikke, fordi de er jo bare aktører, ikke også, de er bare skuespillere, ikke også, altså nogen ved det, og nogen er for dumme til at vide det, ikke også, men det er jo kongehuset, det styrer hele showet, ikke også, det er den her onde dronning, ikke også, altså, som jo bare behandler os som slaver, ikke også, og har sin CVR-butik, altså det i Danmark er jo en CVR-butik, ikke også, og registreret som en CVR-butik i London, ikke, og hvad hedder det nu, men det har jeg simpelthen ikke overskud til alt at forklare om, fordi det har jeg ikke ved nok om sådan i detaljer. Det har Mads Palsvig, ham skal ikke gå ind og lytte til, og Kreatrix 13, ikke? Og så har vi Glosser Anders Bak, ikke? Og som jo kan fortælle, at ham en sten her, ikke også? Han er pisser ham ulovlig eller kriminel, ikke? Og han må slet ikke sætte sådan nogle regler op, ikke, og først og advare også, ikke også, altså han sætter jo frygt i folk, ikke også, men det er jo for at beskytte ham selv, ikke også, som er med i alt det her vaccinelort, ikke også, og den her, det sheik der, ikke også, som så har købt, Statens Serum Institut, ikke også, og Søren Brostrøm lige har sagt op, eller ikke, fordi han har jo en del af WHO, ikke også, som jo også er pissehammerende korrupt, ikke også, og Novo Nordisk har købt sig ind, ikke også? Novo Nordisk er så store, ikke også? Og det er også det der, jeg har prøvet på Twitter at fortælle, at det der rådgift, vi bliver voldtaget med, ikke også? Altså som olanzapin, ikke også? Som er et gammelt tungt Cyprex middel, psykofarmaka, ikke også? Som de har fået mange sager klager på halsen, og hvor de har betalt kunne ved hvor mange millioner i erstatning i USA, ikke også? Og så ændrer de bare navn til olanzapin, de sådan skifter frem og tilbage, ikke også? Men men det giver fedme. Der var 3 dissidenter, der en, de blev fuldstændig slagtet i stykker, ingen tænder eller noget som helst, ikke også? Og dem voldtog hun, altså det her islam, ikke også, og der lød Riksen Friis og sådan noget med olanzapin, ikke også, som de også gjort mig, ikke også? Og og de 3 drenge der, ikke, det var blandt andet en helt ung en, ikke også, på 19 år, ikke, og han fortalte jo alt det var sandt, ikke også, og en, der hedder Kim, ikke også, og John, ikke også, og de tog 10 kilo på i løbet af en måned, ikke? Og jeg tog så 8 kilo væske på, ikke? Og lungerne de blev ved med at blive fyldt op med vand, ikke? Også, og jeg havde bare kæmpe ansigt, ikke? Også, og blodtryk det røg op på 200, men det ved jeg, 60 over et eller andet, det var helt vanvittigt, ikke? Også, og de måtte pumpe mig med blodtryk for ikke at og slå mig ikke ihjel med det gift, og det gift, de blev de ved med til allersidst dag, ikke også, altså selv med sagde, nu tager det frivilligt, ikke, og kan ikke slippe for alle de her psykopater til nazis, som kommer ind, ikke, og skal bevogte mig, ikke, og så har de også havde de en ansat på 250 kilo, ikke, og som blev sat foran min toiletdør, så jeg ikke
kaste flydende landsepine op, ikke også? Så det er sådan en lang historie, ikke også? Nu lægger jeg så den her op, og det er altså virkelig en meget, meget uhyggelig sammenhæng, ikke også? Han er så pillehammerende råden, og ham skal advokatsamfundet, ikke også, de gode, ikke, og Paludan, han bliver nødt til at sigte ham for ulovlig magtmisbrug, ikke også. Han må ikke true os til ikke at offentliggøre det navn, ikke også. Og hvem er den dommer, som begærer døren lukket? Altså, det er os, der betaler deres løn, men ikke? Det er os, der betaler hele showet, ikke? Og så er det bare nogle få idioter, der kan sige, nu lukker vi dør, ikke? Også, og vi må ikke have noget optaget, fordi der skal foregå en masse kriminelt derinde. Fordi det gør det også. Det er også derfor pressen, som jo også bliver slagtet på strive og bor på gaden, ikke? Og fordi, når de afslører de her ting, ikke også? Og der er han jo med, ikke? Fordi han har en magt uden lige. Jeg kan ikke se, om han har fået frimurkors. Men der står jo næsten ikke noget om ham, ikke? Og de har nok slettet det hele for at dække over, hvem han er, hvor han kommer fra og alle de her ting, ikke også? Så vi skal have meget fokus på ham. Det skal vi nu. Ikke, fordi han er den, som sørger for, at politiet de kan gøre alle de ting, som de har lyst til, ikke også? At vi forbydes at blive overvåget, og hvis vi krænker nogen, ikke også, det begår kriminelle handlinger, ikke også, så bliver vi straffet, ikke også? Og Heidi her i Thy, ikke, og hun blev jo også sigtet og straffet for at anmelde en pædofil, ikke? Så, og dem har vi 12 sager af lige pt. Her, ikke også, som politiet bare ignorerer, ikke også. Og det er dem, der kommer ind og låser sig ind, ikke også, og slår på mine ben, ikke også, og vælter igennem min væg, ikke også, i struer, ikke også, med frimurvisti, ikke også, som er jo svindeldømt, ikke også. Og der ved jeg, at det er en advokat, en bedemandsadvokat, ikke også, sådan en frimurting, ikke også, der har sørget for, at de journalister, som afslørede ham, ikke også, de blev straffet. Ikke? Så, men I kan sagtens rette mig Ekstra Bladet og BT, ikke? Og hvis jeg tager fejl, ikke også. Så nu lægger jeg den her på, og så sætter jeg nogle flere billeder på, hvad jeg ligesom har fundet frem til.